Så tror jeg, det er der så. Jeg lægger på. Oj. Hej og velkommen til denne her livestreaming. Jeg beklager, at det har taget lidt tid, men vi kunne simpelthen ikke få teknikken til at virke. Jeg har ikke prøvet at livestreame på Facebook før, så derfor så tog det lige lidt tid, men nu virker det. Jeg håber, at alle er derude, og jeg kan se, hvis der kommer spørgsmål ind og så videre. Jeg skal lige holde øje med alle de ting, jeg skal vise jer, jeg skal bruge og sådan noget. Så jeg prøver at holde øje med spørgsmålene. Og Sara har lovet at lige sende mig en messengerbesked, hvis der er nogle vigtige spørgsmål, jeg ikke lige får set. Yes, men jeg plejer altid at have en administrator med, der lige fortæller mig, hvad jeg skal gøre, og hvad jeg ikke skal gøre. Det er der ikke i dag. Så jeg tænker bare, at vi kører på, og jeg viser den præsentation, jeg har lavet, osv. Det jeg lige skal sige, det er, at Sara og jeg, vi snakkede om, at vi skulle lave det her, eller det her livestream, og hun sagde, kan du så ikke lige fortælle noget om daytrading, og dit fede liv som daytrader, og om teknisk analyse. Så jeg er klar over, at det her, det hedder det store livestream eller et eller andet om teknisk analyse, men min præsentation, den har altså også noget daytrading med indover. Det, der egentlig er ret vigtigt at sige i forhold til det er, at når nu man arbejder med teknisk analyse, så er det sådan set fuldstændig lige meget, om det er til daytrading, eller om det er aktier på dagsbasis, eller på ugebasis, eller hvad. Jeg kan sige, at jeg handler også nogle aktier. Det er ikke super meget, det er jo ikke det, jeg ligesom gør til hverdag, men de strategier, jeg bruger, og de teknikker, jeg bruger, er fuldstændig det samme. Så jeg har en præsentation med til jer, og det jeg lige skal sige, det er, at fedt, det fungerer fantastisk. Det jeg lige skal sige, det er, at jeg kan ikke rigtig lave sådan en stor skærm, så I kommer til at kunne se mine sideslides herude, og hele PowerPoint-tingen og så videre, men bare fokusere på det, der står herovre, og så kommer det hele til at gå rigtig fint. Det er jeg sikker på. Yes. Jeg prøver lige at holde øje med det. Jeg skal lige vende mig til at holde øje både med spørgsmål og med det her. Jeg kører derud af, og så stopper jeg en gang imellem og ser, om der lige er nogle spørgsmål. Så det her, det hedder det store foredrag om teknisk analyse, og så har jeg lige lavet en supplerende titel, der hedder Daytrading og teknisk analyse, fordi det var det første, jeg havde lavet, og så selvfølgelig alt det andet og teknisk analyse, fordi teknisk analyse, det kan som sagt bruges på alle tidsrammer. Det er min erfaring, både fra mig selv, men også fra de elever, jeg har. Jeg har både elever, der er daytrader, jeg har elever, der handler aktier på meget længere sigt. Og det, der er min erfaring, det er, at jo kortere tidsramme man er nede på, jo vanskeligere er det at handle, og jo vanskeligere er det ikke at tabe penge, og rent faktisk at tjene penge. Det er... Jeg skal lige se, om det er Sara, der skriver her. Godt, lyden er perfekt. Super duper. Når nu man handler på meget kort sigt, så kan man nå at lave rigtig mange handler på en dag. Altså for eksempel, jeg kan lige vise jer den graf, jeg sidder med. Overgang. Det er det, jeg sidder og kigger på til daglig. Det er en 5-minutters graf, og det vi kan se her, det er dagen i dag. Det der er lige herovre. Skal vi se, hvor er musen henne? Det her, det er dagen i dag. Her, der startede det her døgn herover, og så alle de her barer, det er så barer, der har været i dag, og som I nok kan se, så kan man nå at lave utrolig mange handler på de her 5-minutters grafer, og derfor kan man også nå at ende med at smide mange penge om sig. Men sidder man og kigger på en ugegraf eller en dagsgraf, så kan vi lige prøve at tage denne her. Det der, det er, hvad er det, Lundbæk eller et eller andet i den retning. Jeg mener, det er Lundbæk, og det er enten en ugegraf eller en dagsgraf. Nu skal jeg lige se her. Det er en månedsgraf,
Så når vi kigger på Lundbæk på en månedsgraf, så hver af de her barer, de udgør 1 måned. Og så venter man altså 1 måned, før man får en bar, og før man ligesom kan beslutte, om man skal gøre det ene eller det andet. Og det betyder, at man får lavet mange færre handler, man har meget, meget længere tid til at tænke sig om. Så det er altså en helt essentiel forskel, der er på at være daytrader og være investor, eller privatinvestor, eller hobbyinvestor, eller hvad søren man nu er, hvor man sidder og handler på en helt anden måde. Måske går man på arbejde i hverdagen og sidder med det i weekenden og kigger på det der PowerPoint. Men ikke desto mindre, så er teknisk analyse det, jeg bruger til både det ene og det andet, så det skal vi snakke lidt om i dag. Først og fremmest, så er det et meget interessant spørgsmål, synes jeg, om man er investor, når man er daytrader. Nej, når man er daytrader, så er man spekulant. Jeg sidder jo ikke og forholder mig til, om en graf går op eller ned på baggrund af fundamentale ting, der sker, og værdien i en virksomhed og sådan noget. Jeg handler et indeks, men det er egentlig lige meget, man handler et indeks, om man daytrader aktier eller hvad man gør. Så sidder man og spekulerer i nogle meget små bevægelser, spekulerer i, at grafen enten går op eller går ned. Og på den måde, der adskiller det sig jo rigtig meget fra, når man er aktieinvestor og eventuelt har aktier, fordi at man godt kan lide det, de står for, eller man godt kan lide virksomheden, eller hvad ved jeg. Så som daytrader, der er vi spekulanter, og der er teknisk analyse et utroligt stærkt redskab, fordi at den tekniske analyse, den giver mig muligheden for at gå ind og arbejde med statistik. Det er det, jeg gør, når jeg kigger på en graf. Jeg går ind og ser på, statistisk set, at der er størst sandsynlighed for, at denne her graf, den går op ned, eller at den går ned nu, og så handler jeg efter det. Så det vi gør, når vi arbejder som daytrader, det er, at vi arbejder med en meget høj risiko. Hvis nu, jeg handler Dow Jones-indekset, og Dow Jones-indekset ligger lige nu omkring de $30.000, så hvis jeg er inde med for eksempel 10 kontrakter, jamen så er jeg inde for $300.000, og den konto jeg har, den er højst sandsynligt væsentligt mindre end det, fordi at jeg kører med en gearing for at kunne handle mange gange og kunne handle meget. Så der er en meget høj risiko, så for at få succes som daytrader, så skal man være meget, meget risikobevidst. Og skal altid vide, hvor meget man risikerer i den enkelte handel. Jeg har meget kort tid i markedet, det kan være sekunder, det kan være minutter, det kan være timer. I dag der var jeg i en handel, jeg skulle nå det før vi skulle i gang her, og i formiddags var der ikke rigtig noget, jeg kunne handle, og så var jeg i en handel i 25 minutter i dag, før jeg var ude igen. Så der er meget kontant afregning, meget, meget hurtigt. Jeg kan sige, at rent personligt, der vinder jeg cirka, jeg tror lige nu ligger det på 51% af mine handler, og det er over de sidste 14 måneder. 51 eller 52% af mine handler, eller sådan noget i den retning. Så halvdelen af gangene, der tager jeg fejl. Så det, der jo er vigtigt, det er, at jeg i hvert fald vinder mere, end jeg taber, når jeg vinder. Jeg går både kort og lang, altså jeg forholder mig ikke rigtig til, om det er det ene eller det andet. Begge ting er det samme for mig. Jeg ved, at der er nogen, der synes, det er svært det med at skulle gå kort, fordi at det er noget mærkeligt noget at sælge noget, man ikke har, og det har jeg ikke rigtig nogen holdning til. Altså jeg går både kort og lang. Det der er at sige, det er, når markedet falder, når aktiemarkedet falder, når indeks falder, så er energien i det og rytmen i det er meget anderledes, end når de stiger. Så derfor handler jeg lidt anderledes, når jeg shorter, men derudover er der ikke nogen forskel på det. Jeg er ikke fokuseret på produktet, jeg er fokuseret på produktets adfærd. Jeg er sådan set rimelig græsk-katolsk i forhold til, om det er guld, eller det er DAX, eller det er DAO, eller hvad søren der jeg sidder og handler. Nu har jeg så dygtiggjort mig i et produkt, og derfor har jeg en holdning til det. Det er det, jeg bedst kan lide. Jeg synes, det respekterer niveauerne og den måde, jeg handler på rigtig godt. Derfor fungerer det super godt for mig. Men derudover, så har jeg ikke rigtig nogen holdning til det. Og det ligger også i det at være spekulant. Altså, jeg har ikke så mange følelser i forhold til det, jeg sidder og handler. For mig er det et spørgsmål om at få retten, gerne mere, end jeg tager fejl, og tjene mere, når jeg har ret. Altså gå ind og ramme det rigtigt, så mange gange som muligt. Hvad er det for karaktertræk, der gør mig til en dygtig daytrader? Fordi at
Jeg tror, at mange egentlig godt vil kunne gå ind og blive daytrader, men det er man skal, hvis ikke man har dem på forhånd, så skal man i hvert fald udvikle nogle karaktertræk, som er meget sigende for, hvad man skal kunne som trader. Det ene, det er en disciplinering. Man skal have en ekstrem høj disciplinering. Fordi hvis man laver for mange fejl, jamen, så går man ind og ødelægger sin hitrate, og så er det, man ender med at tabe flere penge, end man vinder. Jeg kan sige, at en gennemsnitlig daytrader lever i 3 måneder. Så har de enten mistet tålmodigheden, eller mistet deres penge, og så er de videre og har fundet ud af, at det krævede lidt mere, end bare lige at sætte sig ned og begynde at malke markedet for penge. Man skal have en ekstrem høj disciplinering, og man skal oparbejde en ekstrem høj disciplinering. Det er noget af det, jeg har skulle arbejde rigtig meget på selv. Det er at sørge for at gøre det rigtige 95% af gangene. Det har været en klar målsætning for mig at gøre det rigtigt 95% af gangene, og det gør jeg 95 eller 97% af gangene efterhånden. Så skal man have evnen til at erkende fejl og lære af dem. Det jeg plejer at sige, det er, at det kan godt være, at vi taber nogle penge i markedet, og det her, det er sådan set lige meget, om man er daytrader, eller man er investor, eller hvad søren man er. Vi tager nogle tab, og sådan er det. Det er en del af det at være på de finansielle markeder. Men det bedste, vi kan gøre, når vi har de her tab, det er at sørge for at lære af dem. Jeg skal lige se, om der er nogle beskeder her. Hvad siger Sara? Okay. I må måske hellere se mig snakke, i stedet for at se slides. Vi putter det der came på. Yes, så er jeg nødt til at sidde og læse på slidesene. Okay, evnen til at erkende fejl. Det er sådan set lige meget, om man er daytrader, eller om man er investor. Så når nu vi har de her tab, som er uundgåelige, så skal vi lære af de her tab. Den fejl, som rigtig, rigtig mange gør, nu er vi mere over i psykologien i stedet for den tekniske analyse, den kommer jeg til om lidt. Men det rigtig mange gør, det er, at de går sådan set bare ind og gør det samme igen og igen og igen og igen, og forholder sig ikke rigtigt til de fejl, de laver. Men for at blive virkelig, virkelig dygtig til det her, så er man nødt til at gå ind og lære af sine fejl. Så det, jeg bruger rigtig meget tid på, det er at gå tilbage og se på, hvad lavede jeg her? Hvorfor gjorde jeg det? Hvad var det, jeg kiggede efter? Hvad var det, jeg ikke så? Hvad var det, jeg gjorde forkert? Og når jeg så ved, hvad det er, jeg gør forkert, og kan se et mønster i ting, jeg gør forkert, jamen så har jeg også mulighed for at gå ind og ændre på dem, og faktisk udvikle mig som trader. Så det er et helt klart karaktertræk, man skal have som daytrader, og især som daytrader, fordi at der skal vi skal tage stilling til noget. Hver 5. minut skal jeg tage stilling til, om jeg vil gøre det ene eller det andet, og hvad jeg ser i markedet. Så skal man have det, jeg kalder en korkprop-mentalitet. Det kan være, jeg havde selv her i foråret, i maj tror jeg det var, maj havde jeg min første tabende måned i 10 måneder, og i september havde jeg en tabende måned igen. Og jeg kan sige, at i maj, der vandt jeg 28 eller 27% af mine handler. Så 70% af mine handler, dem tabte jeg altså. Og det kræver simpelthen noget at stå op næste morgen og tænke, det bliver en god dag i dag, og jeg går ind, og jeg gør det samme igen i dag, og det skal nok blive rigtig fint, og så taber man igen den dag. Og så skal man stå op næste dag, og så tænke, det bliver en god dag i dag, og nu starter vi forfra, og markederne er nye i dag, og så taber man den dag. Jeg tror, det er noget af det, der er det hårdeste ved at være trader. Det er, at man har de her perioder, hvor man bare har tab, og der er ikke noget, der fungerer, og man kan ikke gøre noget rigtigt overhovedet. Og for ikke at gå mentalt ned på det, så skal man have det, jeg kalder den her korkprop-mentalitet, hvor man netop hiver sig selv op, man ryster dagen i går. Altså, gjorde jeg det rigtigt? Jeg gjorde det rigtigt. Godt nok. I dag, der er vi fuld ovenpå igen, og så kører vi derud af. Så der er nogle tradere, der oplever at have tabende år, tabende uger og tabende måneder. Altså tabende dage, det har vi. Jeg kan ikke helt huske, hvad mit ligger på lige nu. Man kan se det inde på min hjemmeside, hvor mange vindende dage jeg har, hvor mange vindende uger, hvor mange vindende måneder jeg har de sidste 14 måneder, tror jeg det er. Så jeg kan ikke huske det overhovedet. Så tabende dage, det har man. Når vi kommer op på uger, når vi kommer op på måneder, så begynder det altså at blive rigtig drøjt at hive sig selv op og være glad og være upåvirkelig. Så derfor skal man have den her korkprop-mentalitet. Så skal man have evnen og viljen til at arbejde med sig selv. Det at blive dygtig trader, det er en enorm selvudvikling, fordi man skal altså virkelig, virkelig ind og granske sig selv.
Min største fjende, det er mig selv, og det er min måde at reagere på tingene på. Så jeg har skulle gøre mig selv til en, der bare er meget laid back. Jeg skal have det ok med at lave nogle fejl. Jeg skal have det har det. Jeg har det ikke ok. Når jeg laver en fejl, taber penge, fordi jeg laver fejl, så bliver jeg mega irriteret. Det er ikke okay. Men jeg skal kunne klare at tage de her tab. Jeg skal kunne klare at se, at der er nogle ting, jeg ikke gør rigtigt, og gå ind og ligesom granske mig selv, fordi det er min måde at reagere på. Det er mine følelser, der bestemmer, hvor dygtig jeg er til at handle i markederne. Hvis jeg har en dag, hvor jeg er følelsesmæssigt ustabil, så er det bedre for mig at lade være med at handle, fordi det er sådan nogle dage, hvor jeg vil handle dårligere og højst sandsynligt tage nogle store tab. Så evnen og viljen til at arbejde med sig selv. Nogle mennesker er bare ikke interesseret i at gå ind og erkende egne fejl og gå ind og begynde at ændre på tingene. Nogle mennesker kan ikke rigtigt, og så bliver det rigtig svært. Og så skal man have det genet, der gør, at man dropper sofaen til fordel for computeren. Det kræver rigtig meget tid at blive en dygtig daytrader. Jeg vil våge den påstand, at man meget hurtigere kan blive god til at handle aktier og få succes med at handle aktier. Men det her med, at man skal sidde foran skærmen, altså jeg er jo i princippet disponeret foran skærmen fra klokken 7:30 morgen og til klokken 8-9 stykker om aftenen. Jeg lukker nu tog jeg min sidste ordre af her, inden jeg gik på. Jeg lukker min sidste ordre, så jeg ikke kommer ind i nye ordre efter klokken 8. Men det er altså stadigvæk 12 timer, jeg er på. Jeg har sådan en anordning, som gør, at jeg kan sætte nogle alarmer, og så kan jeg gå væk fra mit skrivebord og lave nogle andre ting imens. Men jeg får alarmerne både på telefonen, når jeg når et bestemt niveau, men også inden fra computeren, når jeg når et bestemt niveau. Så på den måde, så bruger man rigtig meget tid på det. Og det jeg så gør i weekenden, det er, at jeg står op både lørdag og søndag morgen, og så sætter jeg mig ind med computeren, og så begynder jeg at arbejde med at evaluere mig selv. Jeg begynder at arbejde med at optimere strategier, lave nye strategier, lave backtesting osv. Så det er det skal til for at blive daytrader. Der er ikke nogen, der bliver daytrader, der ikke er 100% dedikeret til det at blive daytrader. Så det skal man ligesom overveje, om det er det, man er villig til at ofre. Man kan jo lave mange andre ting. Man kan være swing trader, man kan netop handle aktier og sådan noget. Man behøver jo ikke at bruge så meget tid på det. Jeg vil stadigvæk våge den påstand, at for at blive dygtig, så skal man bruge meget tid. Men hvis man har en uge til at gå og overveje tingene, så er det lidt et andet game, man er i. Så jeg laver lige sådan en her, så kan I lige se, hvad der står her. Daytrading, det er stadigvæk livet i sus og dus, total frihed, familieliv. Vi går tilbage til Camel. Så livet i sus og dus på de vilde vulkaner som daytrader. Jeg tænker, I måske allerede på nuværende tidspunkt har fået lidt en idé om, at det er måske ikke helt. Altså jeg flyver ikke rundt i privatfly og ligger og står på jetski og så videre og så videre. Jeg bruger rigtig meget tid på min trading. Jeg er sådan set gift med at være trader, og det kan godt være hårdt både for parforhold og alt muligt, fordi at det kræver rigtig meget. Så jeg har total frihed på den måde, at jeg sådan set selv kan bestemme, hvad jeg vil. Jeg kan selv bestemme, hvornår jeg vil arbejde. Jeg kan selv bestemme, hvordan mit kontor skal se ud osv. Men under den forudsætning, at det hele, det er jo centreret omkring min trading. Altså hele mit liv er centreret omkring min trading. Jeg laver ikke ting, jeg tager ikke nogen steder i hverdagen, med mindre det er dødeligt nødvendigt. Hvis jeg skal til et møde på min datters skole, så gør jeg selvfølgelig det. Nu er min søn så stor, og det behøver jeg heldigvis ikke, men ellers så tager jeg ikke nogen steder i hverdagen. Og jeg er faktisk heller ikke super vild med at tage afsted om aftenen, fordi jeg jo rent faktisk handler det Dow Jones-indekset, og så er jeg ved computeren ind til sen aften. Så på den måde, så tager det jo rigtig meget tid. Familielivet, jamen der skal familien være indforstået med, at arbejdet fylder så meget, som det gør nu. Det betyder jo også, at det sociale liv, jamen jeg går ikke ud på café og sådan noget, nu er der også corona, så gør jeg det ikke, men heller ikke ellers. Jeg går ikke ud på café, jeg drikker mig meget sjældent fuld. Jeg kan rigtig godt lide et glas rødvin, men det at drikke sig fuld, det gør jeg ikke, fordi det er simpelthen for store konsekvenser, og det betyder, at jeg har 1-2 dage i næste uge, hvor jeg faktisk ikke kan trade, og det er simpelthen ikke villig til at betale den pris. Men noget af det rigtig fede ved det her, det er jo, at man er økonomisk uafhængig, så
selvom det her det bliver tegnet op som noget, der måske er lidt vildt og ikke så fedt og sådan noget, så elsker jeg det her, og det er det, man skal for at være daytrader. Men nu, jeg har et billede, der viser, hvad det vil sige at være daytrader. Det synes jeg selv er meget sjovt, faktisk. Det der, det er sådan, det ser ud at være daytrader. Det er et typisk billede af mig, og heldigvis så er hunden totalt solidarisk, så den kan jeg i hvert fald sidde og hygge mig med. Yes, så kommer vi til den tekniske analyse. Jeg elsker teknisk analyse. Så snakkede jeg med en her den anden dag, og han sagde, jamen jeg investerer jo også, men jeg bruger ikke teknisk analyse, og jeg har overhovedet ikke nogen intentioner om at lære det. Og der må jeg bare sige, det synes jeg er rigtig, rigtig synd. Det jeg kan se, det er på de elever, jeg får, som både på mine kurser, men også som mentorelever, jeg får, som handler aktier, og som udelukkende har handlet det på baggrund af virksomhederne og deres regnskaber og fundamentaler osv. Når de så begynder at putte teknisk analyse på, så får de altså bare en evne til at komme ind i markedet og komme ud af markedet på nogle helt andre steder og få meget mere ud af deres handler. Det er det, vi kan, når vi bruger teknisk analyse. Så kan vi optimere vores handler. Og det er det, vi er interesseret i, når vi handler, det er at optimere vores handler. Og det her, det er et mantra for mig. Det er lige meget, hvad du tror, hvis du bliver ved med at ignorere, hvad markedet gør. Prisen har altid ret. Det er price action. Price action er en form for teknisk analyse. Og det er fuldstændig rigtigt. Jeg kan lige gå over her igen. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg har en elev, der tit og ofte spørger mig, ja, men hvad tænker du om markedet, og hvis nu det sker, tror du så ikke det sker, og jeg er så mega kedelig, fordi han får bare sådan en emoji her hver evig eneste gang, fordi at jeg prøver faktisk ikke at forholde mig til, hvad jeg tænker markedet skal. Jeg kigger på, hvad prisen fortæller mig, fordi der er simpelthen så meget styrke i det, markedet fortæller os. Markedet fortæller os, hvad alle de andre investorer gør. Og når vi ved, hvad alle de andre investorer gør, så ved vi, hvad vi skal gøre. Så det er det, der er så fantastisk ved teknisk analyse. Så er det rigtig vigtigt at være opmærksom på at huske på, at en perfekt handel eksisterer ikke. Hvis den eksisterede, I kan lige se med her engang, en perfekt handel eksisterer ikke. Hvis den eksisterede, vil der ikke være nogen til at tage handlen i modsat retning. Så observer og forsøg at finde ud af, hvad markedet fortæller dig. Og om det, der kan jeg sige, at der skal jo altid være en køber og en sælger, før vi har en handel, ellers så er der ikke nogen handel. Og hvis nu vi har en helt perfekt handel på vores side, hvor det hele bare ser helt perfekt ud, der er en lille bitte risiko, og der er en kæmpe reward, jamen så ham, der står på den anden side og skal tage handlen på den anden side, han har jo altså en kæmpe risiko og en lille bitte reward. Så den vil han højst sandsynligt ikke tage. Og det er noget af det, der er det svære ved teknisk analyse. Det er, at når jeg for eksempel står her og fortæller om det og viser, så ser det legende let ud, men når man så sidder derhjemme selv med markedet, så er det bare ikke super let, fordi tingene ser ikke perfekte ud, og tingene er ikke perfekte. Så fortvivl ikke, sådan er det for os alle sammen, og der er vi nødt til at tage et valg. Nogle gange står jeg jo også med en situation, hvor jeg får et signal både i den ene retning og i den anden retning. Og så er jeg nødt til enten overveje, jamen skal jeg så bare lade være med at tage handlen? Det gør jeg nogle gange, eller også så må jeg overveje, men hvad tror jeg så, der er størst sandsynlighed for her? Og så er det det, jeg vælger. Godt. Teknisk analyse. Vi skal konvertere det, vi ser på grafen, til faktiske handelsidéer. Det er det, der er hele øvelsen i det her. Det er, når nu vi tegner en streg og så videre, jamen så skal det munde ud i, at vi ved, hvordan vi skal handle. Og det er det, vi gør med en strategi. Det, jeg har opdaget, det er, at der er mange, der faktisk ikke helt ved, hvad en strategi er. Selvom de har lært en masse ting og sager, så står de og er i tvivl om, hvad en strategi er. En strategi, det er en plan fra A til Z. Vi laver lidt den der. En strategi, det er en plan fra A til Z. Det er en plan, der fortæller mig, hvordan jeg kommer ind i markedet, hvor meget jeg risikerer, og hvordan jeg kommer ud af markedet igen. Og det mange højst sandsynligt har opdaget, det er, at det der med at komme ind i markedet, det er ikke det, der er det svære. Det, der er det rigtig svære, det er faktisk, hvornår vi kommer ud af markedet. Og der er teknisk analyse helt fantastisk til at guide os til, hvordan vi skal komme ind, og hvordan vi skal komme ud af det her marked. Nu håber jeg, I kan se denne her graf, selvom det ikke er så stort nødvendigvis. Nå, det håber jeg. Ellers må I lige skrive,
Hvis ikke I kan se det, der er her på min graf, så må I lige skrive og sige det. Men en strategi er i det her tilfælde, der har vi en opadgående trendkanal, og her der er strategien, at når vi er i bunden af den her trendkanal, så vil vi købe, når vi er i toppen, så vil vi sælge. Og når vi så har haft en bevægelse, der har bevæget sig her nogle gange, så bliver det relativt nemt rent faktisk, så længe man tør købe, når markedet bevæger sig ned, så bliver det relativt nemt lige pludselig at finde ud af, hvor skal vi ind i markedet, og det bliver også rigtig nemt at finde ud af, hvornår skal vi ud af markedet, for det skal vi i toppen. Og så er det at købe hernede og sælge herop. Købe hernede, sælge herop. Og det her, det bliver vi så ved med at gøre, indtil markedet lige pludselig bryder ned. Det der jo kommer til at ske hernede, det er, at vi køber hernede, og så bryder markedet ud, og så har vi højst sandsynligt et stop loss, og så ender vi med at tabe på denne her handel. Men hvis nu vi bare har vundet på 3 af de andre handler, så er det sådan set ok. Så har vi fulgt vores strategi, og det her, det var så bare her, hvor den ikke virkede mere. Det er en strategi, det er en plan fra A til Z. Vi har et mønster, vi ved, hvordan vi skal handle det. Så har vi et andet eksempel her. Det er sådan et, hvor man bruger indikatorer til at finde ud af, hvad det er for en strategi, man skal have. Og her der er strategien så, at når de to glidende gennemsnit, når det korte glidende gennemsnit går ned igennem det lange glidende gennemsnit, og de begge to bevæger sig i samme retning, så handler vi på det, så sælger vi. Eller når det korte glidende gennemsnit går op igennem det lange glidende gennemsnit, og de begge to bevæger sig opad, så køber vi på det. Det er strategien her. Så får vi en klar plan. Her er det lidt mere utydeligt, hvornår skal vi så ud, men det skal vi så muligvis, når den vender rundt, og vi begynder at få et signal i modsat retning. Det der lidt er problemet med sådan en strategi som denne her, hvor vi bruger indikatorer og bruger de glidende gennemsnit. De glidende gennemsnit kan være fantastiske støttehjul, men har vi en sidelæns bevægelse, som det I kan se heroppe, så virker det glidende gennemsnit ikke. Så det man skal være opmærksom på, når man bruger strategier som det her, og sådan noget som MACD og så videre, så skal man være ret opmærksom på, at man formår at læse markedet, for at se, hvad det er for et marked, vi er i. Er vi i et marked, der bevæger sig sidelæns, eller er vi i et trendende marked? Glidende gennemsnit er gode i trendende markeder. Men det her, det er altså strategierne, det er planerne. Og hvordan arbejder jeg så med det? Noget af det helt fundamentale, jeg gør, når jeg er inde og arbejder med teknisk analyse. Nu laver lige den der igen, så kan vi se mig. Og markedet gør vel, hvad mennesker gør. Gør det ikke den såkaldte teknisk analyse til en psykologisk analyse? Det er Jan, der spørger. Jo, altså teknisk analyse er jo et adfærdsøkonomisk studie, kan man sige. Så det er adfærdspsykologi, vi observerer, når vi bruger teknisk analyse. Så det er jo også interessant nok. Det er det, der er interessant for mig i hvert fald. Det er at forstå psykologien bag. Nu har jeg skrevet en bog, en lille guide om teknisk analyse, som er en introduktion til teknisk analyse. Og i den, der prøver jeg også at forklare, hvad er det for en psykologi, der er i markedet, når vi ser de forskellige ting. Så jo, Jan, det er jeg helt enig i, at det er det. Men det synes jeg kun er en positiv ting. Nå. Det jeg gør, når jeg arbejder med teknisk analyse, det man skal huske på, det er, at jeg har efterhånden handlet i rigtig mange år. Så jeg er startet fra scratch, ligesom rigtig mange andre. Og der hvor jeg er efterhånden er på et relativt avanceret niveau. Så nu laver vi lige en overgang, så I kan se denne her graf. Det her, det er sådan en graf, vil se ud for mig. Og det jeg kigger på i den her, jeg tror der nok der er nogen, der kalder det naked trading, fordi der er ikke noget på min graf. Jeg tegner nogle streger og så videre, og den fjerner dem igen, men det er sådan set det, der er på min graf. Men det her, det er noget af det helt overordnede, jeg går ind og kigger på. Det er, hvad er det for en bevægelse, der er i grafen. Og det her, det er en månedsgraf, og det er FL Smith. Og det jeg ser i denne her graf, det er en graf, der bevæger sig sidelæns. Vi går tilbage til 2007 herover. Og så er det frem til det her, det er så et par uger siden, jeg tog et billede af denne her graf. Så det er en periode på 14 år. Og det jeg kan se i den her graf, det er, at den bevæger sig i en sidelæns bevægelse i hele denne her tid. Det giver mig et helt klart regelsæt for, hvornår jeg går ind og hvornår jeg går ud af en graf som denne her, eller en aktie som denne her. Jeg går ind i bunden,
og jeg går ud på toppen. Jeg sidder ikke og forventer, at vi kommer til at handle over de niveauer, der ligger her. Jeg vil højst sandsynligt tage de niveauer, der ligger her, 420-30 stykker eller sådan noget i den retning at sige. Når vi kommer derop til, så forventer jeg ikke, at vi går højere op. Det kan være meget, meget, meget dyrt at sidde og regne med, at prisen den bryder ud. Altså breakouts, det er, som I kan se, der har været 14 år her, og breakoutet har ikke været der. Så hvis man sidder og satser på det eller venter på det, så kan man spilde rigtig mange penge, eller have dem låst et sted, hvor de kunne arbejde et andet sted. Så det jeg vil gøre her, det er købe i bunden. Jeg har købt FL Smith nede i bunden, og så vil jeg have nogle forskellige targets på vej op. Og så vil jeg tage mine penge ud, når vi kommer op i nærheden af det område heroppe og sige, fint nok, nu har de arbejdet for mig, så skal de over og arbejde et andet sted. Altså en klar plan for, hvornår går jeg ind i markedet, hvornår går jeg ud af markedet, og så har jeg altid en klart defineret risiko. Så har vi en anden type aktie, og det er denne her. Det er sådan set de to ting, jeg skelner imellem. Jeg skelner imellem det, jeg kalder range-markeder. Det her det er et range-marked. Og så det, jeg kalder trend-markeder. Det her det er en månedsgraf for Vestas. Og det er samme periode, som vi så for FL Smith, simpelthen for at gøre det rimelig sammenligneligt de to. Og som I kan se, denne her aktie, den er i en opadgående bevægelse her. Så fik vi finanskrisen herover. Og der havde vi jo nogle bæremarkeder i nogle år, og så har vi ellers bare gået opad derfra. Så det her det er en trendende aktie, og det jeg får i en trendende aktie, det er, at jeg ved, at jeg skal prøve at komme ind til så god en pris som muligt, men samtidig så skal den heller ikke løbe fra mig. Til gengæld så ved jeg ikke, hvornår jeg skal ud af denne her aktie, fordi jeg ved jo ikke, hvor toppen i denne her aktie ligger. Og derfor så vil jeg nødt til i denne her at have en plan for, hvad er det, jeg skal kigge efter, når jeg skal ud. Så det, jeg vil kigge efter, det er nogle signaler på, hvornår denne her aktie begynder at vende. Og når jeg får et klart signal om, gør vi lige sådan der igen, når jeg får et klart signal om, at nu begynder denne her aktie at vende, jamen så er jeg lynhurtigt til at gå ud og forhåbentlig tjene det, jeg har kunnet tjene på den. Og skulle jeg gå ud med et tab, jamen så er der jo ikke noget at gøre ved det, så må jeg prøve at komme ind igen på et andet tidspunkt, for jeg vil forvente, at sådan en aktie, det er en aktie, der går ind og trender igen. Selvfølgelig, med mindre der sker et eller andet fundamentalt på verdensplan, hvor at vindmøller det pludselig ikke er relevant mere, eller vi ikke kan se en upside i vindmøller, som vi har kunnet tidligere, så vil jeg nok forholde mig anderledes til det. Så det er det, jeg skelner imellem. En range-aktie og en trend-aktie. Og det er fuldstændig det samme, når jeg sidder på min 5-minutters graf. Vi kan lige kigge her på min 5-minutters graf for i dag, som jeg har siddet og kigget på i dag. Og det her marked gør, det er et range-marked, altså et marked, der kører sidelæns. Og så ved jeg, jamen jeg går ind i bunden, jeg går ud på toppen. Eller også, så går jeg ind heroppe i toppen, det var sådan set det, jeg gjorde i dag. Jeg gik ind heroppe på toppen, og så gik jeg ud, da vi var et stykke på vej nede. Klar regel for, hvornår går jeg ind, og hvornår går jeg ud af sådan et marked her. Jeg skal lige se et spørgsmål. Hey, hvor får du tallene graferne fra? Tak for god formidling, Jane. Jamen, du kan bruge mange forskellige ting. Du skal ind og have fat i en broker, som har grafer. Og eller også så skal man slå op på, der er også nogle gratis sider, sådan noget, måske Sara kan skrive nogle af de steder, der har grafer. Noget af det, jeg bruger det, der hedder, den jeg viste jer her, denne her, det er noget, der hedder Ninja Trader, som er programmer, der betaler jer for at få live data og så videre. Men ellers så, der hvor du handler dine aktier, jeg ved ikke om du handler dem hos Nordnet, jeg vil tro Nordnet har grafer, Saxo Bank har grafer, IG, jeg bruger også IG, der henter jeg mine grafer fra, så det er der mange forskellige steder. I den bog, jeg har skrevet, der er også der er et afsnit, hvor der står, hvordan du finder graferne, og TradingView, ja lige præcis, det var godt, tak Sara. Og hvor du finder de forskellige tegneredskaber henne. Det er ret godt beskrevet, og jeg ved, der er 25% rabat fra nu af og nogle uger frem eller et eller andet. Yes. Så. Det var ikke den, vi skulle have. Det var den der, vi skulle have. Sådan, ja. Så trendmarked eller rangemarked. Og så det næste, jeg er inde at kigge på, det er, hvor volatilt markedet er. Nu, denne her graf, vi har her, det er en 5-minutters graf, og det er en eller anden dag
i november. Den viser, det er Dow Jones-indekset, som jeg sidder og handler, og det, der er på denne her dag, det er, at der er meget stor volatilitet, altså barerne, de går meget ind over hinanden, og vi går op, ned, op, ned, op, ned, lidt ligesom dagen i dag. Og det, jeg ved, når markedet ser sådan der ud, det er, at det lynhurtigt vender rundt, og at jeg skal sørge for at få min profit hurtigt, så jeg er ret hurtigt ud af sådan et marked her. Jeg sidder ikke og håber på, at vi får en lang trenddag, når markedet ser sådan der ud, fordi sandsynligheden for, at vi gør det, den er meget, meget lille. Og den anden type marked, det er et marked som det her, som jo er en rigtig fin trenddag. Det er også en 5-minutters graf, men det er sådan set lige meget, om det er en 5-minutters graf, eller om det er en dagsgraf, eller hvad søren det er. Der er mere støj på 5 minutter, end der er på en dagsgraf, men derudover er det stort set det samme. Så det her, det er en trenddag, og der er sådan rimelig ro på, og tilbagetrækningerne er ikke særlig store. Så når markedet ser ud, som det gør her, så læner jeg mig bare mere eller mindre tilbage og siger, nu må markedet gøre, hvad det gør. Jeg prøver at komme ind til så god en pris som muligt, og så sidder jeg sådan set i det her marked hen over hele dagen. Så de her 4 faktorer, det er sådan det helt grundlæggende, jeg holder øje med. Range-marked, trend-marked, volatilt marked eller et roligt marked. Og det giver mig nogle rigtig gode indikatorer til, hvordan jeg skal handle. Det jeg havde forestillet mig nu, det er, fordi jeg tænker, at rigtig mange af jer, der sidder derude, jeg finder lige et kamera her, der. Jeg tænker, at rigtig mange af jer, der sidder derude, I handler aktier. Så det jeg havde tænkt mig, at vi gjorde nu herfra, det var, at vi går ind og tager nogle aktier, som I synes kunne være interessante, og prøver at lave en analyse af. Og så går jeg ind og laver nogle analyser af dem, og bruger teknisk analyse, og bruger det her, som jeg har prøvet at vise jer nu. Jeg skal nok også bruge nogle andre ting. Så kom med nogle aktier, og så prøver vi at kigge på dem sammen. Vi kan starte med, indtil der er nogen, der kommer med nogen, skal jeg vise sådan der overgang. Det her, det er Lundbeck, og det er en månedsgraf. Novozymes. Den kan vi godt kigge på. Novozymes. Der. Yes. Okay, det her, det er en dejlig trendaktie. Vi har en periode her på 20 år. Icon og Danske Bank. Ej, hvor er der mange. Bitcoin. Okay. Det er super fedt. Jeg tager nogle stykker af dem. Jeg tager så mange, vi overhovedet kan nå. Det her, det er en trendaktie. Det her, det er en månedsgraf, vi kigger på. Så min helt klare plan for denne her aktie, det er at få så god en pris som muligt, og så lægge mig ind i den, og så vente på, at den kommer til at stige mere. Så det, jeg kigger efter her, det er, jeg skal lige have et tegneredskab. Jeg tror, den der måske. Det, jeg vil kigge efter her, jeg laver også nogle trendkanaler. Jeg viste jer den graf lige før, hvor vi havde en kanal, der bevægede sig op, og hvor jeg ville købe i bunden og sælge på toppen. Og i virkeligheden, så har vi lidt af det samme i Novozymes her. Så den bevæger sig opad og ned og op og ned og op og rammer herop, trendlinjen herop. Så det, jeg vil gøre i denne her, det var, at jeg ville lægge en købsordre hernede, og så vil jeg tænke, at den højst sandsynligt gik op. Hvis nu vi begynder at bryde ned under den trendlinje, der er her, så har markedet ændret sig, og der er måske noget andet under opsejling, og så vil jeg ikke være så sikker i min sag mere. Men så længe vi holder os i den trendlinje op her, så vil det være min plan for denne her. ISS. ISS. Yes. Den er også meget spændende. Det er også en månedsgraf, den her. Vi kan prøve at tage en ugegraf, så er der lidt mere at kigge på. Ja. Okay, denne her, den er sådan set en, der har trendet opad, men det er en aktie med stor volatilitet. Altså, vi har rimelig mange tilbagetrækninger, store tilbagetrækninger på vejen op her. Det vi så har fået her, det er, at vi har fået en nedadgående trend herover. Jeg prøver lige at tegne trendlinjer. Der. Og der. At vi har fået en nedadgående trend herover. Så denne her, der havde man jo så skulle sælge på toppen, købe på bunden. Her, sælge på toppen, købe på bunden. Sælge på toppen, købe på bunden.
Nu tager vi jo bare nogle tilfældige aktier. Det er det, der er fantastisk ved teknisk analyse. Vi tager bare nogle tilfældige aktier, og det tager ikke, nu ved jeg godt, at jeg er meget trænet i det her, men når man begynder at få øvelsen og få det ind under huden, så tager det ikke super lang tid at lægge de her trendlinjer, og så følger det altså ret godt. Så det jeg vil gøre i denne her, det er, at jeg vil føre denne her trendlinje ned. Prøv at se, så går den ned, vi bryder ned under, så går vi op og lægger os på undersiden, går ned i bunden, og nu er vi så brudt op igennem her igen. Så helt overordnet, så er det en meget volatil aktie. Det er altså en aktie, som jeg vil sørge for at komme ud af relativt hurtigt, fordi jeg vil tænke, at der er en stor sandsynlighed for, at vi vender rundt og går den anden vej, før vi muligvis skal videre op. Vi har en trendlinje ned her, vi er brudt ned under, nu er vi brudt op igen. Det er en god indikation, i hvert fald for mig. Det er jo ikke sikkert, der er jo ikke noget, der er sikkert her i verden. Altså det kan sagtens være, at vi bryder ned, og bryder vi ned under der igen, jamen, så vil jeg bare komme ud af den. Men ellers er der en meget god indikation for, at vi muligvis skal op til toppen af denne her trendlinje. Det er ikke usandsynligt i hvert fald. Så en aktie med store tilbagetrækninger, så rigtig gode muligheder for at følge noget momentum i denne her, men med mindre man tænker, man ligger i den i 20 år, så sørg for at få jeres profit, når I handler sådan en som denne her. Er der nogle spørgsmål til den? Jeg synes jo, den er sådan, altså, den er jo hverken sådan rigtig rangende, eller den er mere rangende, end den er trendende. Det er ikke sådan en trendaktie, ligesom Ørsted og Vestas og Coca-Cola og så videre, som bare kører opad og kører derudad. Nej, okay. Moderna, den kender jeg slet ikke. Moderna. Jeg ved ikke, hvad det laver. Kan man egentlig gemme det her efter livestream, der muligvis ikke kan nå at se det? Det er Sara, der lige må svare på den. Okay, denne her er helt klart trendaktie. Jeg ved ikke, hvad de laver. Så jeg ved ikke rigtig, hvad perspektivet, men det er jo i hvert fald en aktie, der er eksploderet her siden november, de sidste måneder. Der er den eksploderet op, men helt generelt, så jeg kan se tilbage til 2018, så muligvis en nyere aktie, siden der ikke er mere her. Så det her, det er en trendaktie. Det her, det er et spørgsmål om at komme ind til så god en pris som muligt. Eventuelt det jeg gør, når jeg skal ind i sådan nogle her, det er at håbe lidt på en tilbagetrækning til et støttemodstandsniveau. Støttemodstandsniveauer, det står også i bogen, og de er beskrevet i bogen. Det er simpelthen noget af det mest effektive overhovedet. Når jeg handler aktier, så handler jeg rigtig meget med støttemodstandsniveauer, og så selvfølgelig rigtig meget price action, fordi det er det, jeg gør hele tiden, det jeg trænet i. Men altså, støttemodstandsniveauer, de er guld værd. Så jeg vil højst sandsynligt lægge et niveau hernede, og jeg vil også lægge en horisontal linje. Jeg vil også lægge en heroppe, og så vil jeg håbe på en tilbagetrækning til et af de niveauer, der er her, og så prøve at komme med der. Og så vil jeg tænke, at denne her, den skal op. Denne her, det er en trendaktie, indtil den ændrer sig og begynder at vise noget andet og gøre tingene på en anden måde. Så der er ikke så meget andet at sige til den, end få et køb til så god en pris som overhovedet muligt. Så lidt afhængig af, hvad de laver selvfølgelig. Hvis de udvinder kul, så ved jeg ikke, om jeg vil gøre det. Men yes. Medicinalvirksomhed, de laver blandt andet covid-vaccine. Jamen det giver jo rigtig god mening så. Okay. Ja, Jan, forsøger du at undgå at handle, når London holder frokost? Det forholder jeg mig ikke rigtigt til. Nej. Jeg handler, når der er noget at handle. Så når mine signaler er der. Yes, er der andre? Millicom International. Det er vist også noget. Altså alle de der medicinalvarer, det er jo lidt nogle vilde nogen en gang imellem. Hvad hedder den? Millicom. Den er her simpelthen ikke.
Den kan vi ikke, det tror jeg ikke. Millicom, nej, den står der ikke. Okay, vi må tage en anden en. Ørsted kan jeg sige, at det er, jeg ved, måske den der Scatec. Nå, Solar. Okay, den prøver vi. Ørsted, det er en trendaktie, det ved jeg. Solar er også en trendaktie. Så den har nogle tilbagetrækninger, men ja, den er jo vist ikke helt så gammel, vel, på børsen. Nå, det er den så. Tilbage til 2014 har den ligget sådan rimelig stille hernede, og så er det bare gået derop af. Jeg tror nok, at Solar, de er IT-leverandører af IT-dimser til IT-virksomheder. Det mener jeg i hvert fald, at det de laver, så det er jo sådan en branche, hvor der er rigtig meget brug for de produkter, de har. Så det her det er et meget godt eksempel på, hvordan jeg vil prøve og fange nogle tilbagetrækninger. Så tager vi en horisontal linje, lægger dernede. En horisontal linje. Den gik så ned til den top der. Den kom faktisk ikke hele vejen ned. Og hvis vi tager en horisontal linje og lægger hernede på den top der. Se, hvis nu man har set det her brud ud, og så lægger en trendlinje her og lægger et køb, så kommer den tilbage. Den går så lidt længere ned, men fred være med det, fordi den går stadigvæk op efterfølgende. Så det er det, jeg vil gøre i sådan en aktie som denne her. Få nogle af de der tilbagetrækninger. Vi kan se, de her tilbagetrækninger er der i den. Så selvom den bryder op over her, så kommer der højst sandsynligt en tilbagetrækning igen. Det man kan gøre, som er meget effektivt også, det er det, der hedder harmoniske bevægelser. De står også i bogen, de er også beskrevet i bogen. Det er at gå ind og prøv at se, den størrelsen på den tilbagetrækning der, det er jer, der har givet mig den her aktie, så jeg ved, det er ikke en, jeg har valgt, men det her, det sker så tit, og det virker så tit. Størrelsen på den tilbagetrækning, den går jeg op og tager på den tilbagetrækning der. De er stort set identiske. Så hvis vi begynder at lave en tilbagetrækning heroppe fra igen, så vil jeg lægge den linje og sige, den næste tilbagetrækning, den bliver muligvis lige så stor. Så fra toppen og så ned til bunden, så vil jeg lægge en købsordre hernede. Det her, det er en strategi, det er en plan for, hvordan kommer jeg ind i markedet. Det er at gøre det, markedet har vist mig, hvad det er for nogle bevægelser, det har lavet. Markedet har vist mig, hvad det er, det godt vil. Det her, det er en aktie, der godt vil op. Investorerne kan godt lide denne her aktie, og derfor vil de godt have den længere op. Og det viser mig så, hvad det er for en adfærd, hvad det er for en rytme, der er i denne her. Og det gør det meget overskueligt for mig at kunne gå ind og handle på det. Er der nogle spørgsmål til det? Jeg kan se, at vi er lige ved at være, der er et par minutter tilbage. Nej. Kom, space. Så, denne her, og det jeg så vil kigge efter for at finde ud af, hvornår skal jeg ud af den, det er, at jeg vil lægge en trendlinje, som følger de bunde, der er her. Og så længe vi holder os op over den her trendlinje, jamen så er der ikke nogen fare på færre. Så er det bare at blive inde i den. Det kan være lidt det svære, når man er i de her trendaktier, det er, at vi har ikke noget defineret stopsted. Det er sådan set bare at sidde i dem, indtil de vender rundt og begynder at køre ned. Fordi altså, på et eller andet tidspunkt, så begynder de at køre ned. Det ser vi i de fleste. Skal vi se. Hvad er der? Nogle bestemte aktier, du handler fast. Jamen nu er jeg jo sådan set mest daytrader, der handler Dow Jones aktieindekset. Så det med at finde aktier, det ved jeg, at Ophelia Investor og Sara har nogle fantastiske sider, hvor at folk de snakker om alle mulige aktier. Der er jeg helt sikker på, at der er nogle super gode forslag derinde, men det er ikke der min styrke ligger. Så det er indeks, jeg handler, og et indeks det er jo en samling af aktier. Det er en samling af de 30 mest handlede aktier på New Yorks børs, Dow Jones indekset, og i øvrigt det ældste indeks overhovedet. Yes! Kan du sige 3 ord, hvordan du afregner skat? Nej, det har jeg overhovedet ikke lyst til at sige. Det jeg har en revisor, så hvad tænker du om kinesiske aktier? Jamen, jeg tænker, dem tænker jeg ikke super meget om, fordi at jeg forholder mig ikke super meget til aktier.
Og hvis jeg handler aktier, så handler jeg også med teknisk analyse, så det er altså sådan en bevægelse som det her, så vil jeg prøve at komme ind hernede, og så vil jeg sidde i den på vejen op. Så yes, Bavarian Nordic, det er sådan en folk elsker, og den er faktisk meget god lige at tage med her på falderebet, fordi Bavarian Nordic, det her det er en uge, vi tager lige en måned, så vi rigtig kan se det. Prøv lige at se, nu har vi set adskillige trendaktier, så hvor er det fantastisk at se en range-aktie. Det her, det er de sidste 21 år, vi kan se her, og det går bare fuldstændig småkage sidelæns. Så det gør det rigtig, rigtig nemt at handle i en aktie som den her, fordi det vi ved, når det går sidelæns, det er, at vi skal ind i bunden, og vi skal ud heroppe. Og det er den måde, jeg vil handle denne her på. Når det er en månedsgraf, så kan man jo sidde og vente længe. Det er ikke sikkert, at vi kommer ned i 50 igen. Det her det er omkring finanskrisen, at vi faldt markant og lå hernede. Og i 13 begynder vi at gå op. Så det vi kan se, det er, at her i 18 og 19, der har vi fået en bund i Bavarian, der ligger nede omkring de 100. Og så ligger vi lige nu og cirkler mellem de 100 og de 200. Så skulle jeg handle denne her, så vil jeg lægge en købsordre hernede lidt over de 100 i, skal vi se hvad det er. Horisontal linje der, 111 stykker, og så vil jeg lægge et target, der var herop omkring de 216, og det kan da godt være, at den ville skulle højere op, og så vil jeg muligvis tage 2/3 af min position af her, og så lade resten se, om vi kunne komme op til de 350. Det her sidelæns aktier er de bedste til at finde ud af, hvor vi skal ind og hvor vi skal ud. Det bliver meget, meget forudsigeligt. Yes, så jeg synes, at Bavarian var en ret fantastisk en at slutte af med. Men jeg håber, at I har fået lidt en idé om, hvad teknisk analyse er, og hvordan vi kan bruge teknisk analyse til at blive rigtig skarpe på præcis, hvornår vi skal ind og hvornår vi skal ud. Fordi at kan man godt lide for eksempel sådan en som Bavarian, så vil man sidde, og så vil man gå ind på et eller andet vilkårligt tidspunkt, og man ved ikke helt, hvornår man skal ud. Men når nu vi så putter teknisk analyse på, så bliver det bare soleklart for os, hvor vores punkter ligger, så vi får det maksimale ud af vores handel. Og der er ikke noget federe, end at få det maksimale ud af vores handler. Og når vi godt kan finde ud af at investere, når vi har lært det, sådan alt det vil sige at købe og sælge og håndtere vores handler, håndtere vores porteføljer, så det fedeste, det er bare at blive dygtigere og dygtigere og få mere og mere ud af vores handler. Så med det, der vil jeg afslutte det her og sige, at det var de afsluttende ord, og det har været hyggeligt. Jeg skal sige, det er altid super mærkeligt at sidde og holde de her, fordi der er helt stille, så man ved ikke, om man sidder alene i verden. Vi kan lige lave en overgang, så man ved ikke, om man sidder alene i verden. Man kan se sig selv, og man kan høre sig selv have sin egen lille fest her, men jeg håber, at I kunne bruge det til noget. Og har I nogle spørgsmål eller noget, så er I altid velkommen til, at I kan skrive dem inde på Ophelia Invest eller tagge mig, så skal jeg nok prøve at svare på det. Yes, så tusind tak for i aften, og rigtig god jul, og jeg håber, at alle er okay og kommer okay igennem den her coronakrise, som vi står i lige nu en gang til. Farvel.